Hej Black, jeg vil vise hvordan man laver mini muffins, bananmuffins. Det du skal bruge er en skål, piskeris, 6 bananer, 300 gram sukker, 2 æg, 2 teske vaniljesukker, 100 gram smør, 4 teske bagepulver, 400 gram hvedemel og så flormelis til ovenpå, når de er færdige. Kan I lige få lov til at se den, så I kan få skrevet det ned, hvis I vil bruge den. Så. Og nu skal vi i gang med at lave den. Vi starter med at tage alle bananerne i. Og alt sukkeret. Og så 2 spiseskeer vaniljesukker. Nu har jeg så lige fået købt den, så nu skal jeg lige åbne. En. 2. Og så tager vi sådan en her. Og så moser vi bananerne, imens vi lige blender det. Skulle overveje at skære dem i skiver, det her. Sådan, nu går det fremad. Det ser ikke så lækkert ud lige nu, men roligt bliver det. Jeg har lavet det før, og det smager helt møsk. Der kan godt være lidt bananer, lidt flere, men det er også det jeg gør nu. Det her, det er en dej til 30. Ja. Sådan. Så skal vi bare lige rulle lidt rundt i sukker og vaniljesukker. Så hvis I synes, der er lidt for mange klumper, så kan I lige mose lidt mere i det. Og så burde det gerne se sådan her ud. Og så tager vi smøret, det smeltede op i. Og ned i håndvasken, så vi ikke får lov til at køle. Det var bare en flæske, der lige. Ja. Så. Og så får de gerne se sådan her ud.
Og så tager vi en ny skål, hvor vi så skal blande mel og bagepulver i sammen. I behøver sikkert gøre det i en skål, I kan også gøre det andet, men det gør jeg, som står i opskriften. Først tager vi alt melet. Faktisk skulle vi bare gøre det i den her skål her. Lige meget. Så tager vi bagepulver. Og det gør vi så 4 teskeer af. 1, 2, 3, 4. Sådan cirka. Så tager vi så den her over for det her og bare rører rundt i det her. Så er det blandet. Og så tager vi en lille smule gang herhen. Hvis man tager for meget, så kan man ikke overskue det helt. Eller det gør jeg. Jeg synes i hvert fald er nemmere at gøre sådan her. Så det kan godt tage et stykke tid længere. Selvom jeg synes det er hurtigere, men nogen synes at det går langsommere, fordi man tager lidt af gangen. Og så kan man også lige så stille mærke, at den bliver hårdere og hårdere. Og hvis I eventuelt lige kan gøre det lidt hårdere, skal I tage noget chokolade. Sådan noget, som man kan putte i kager, eller bare noget helt almindeligt pålægschokolade, hvis I ikke har andet, som mig gør det. Og jeg tager cirka en hel og knæser den. Og så hvis jeg har brug for mere, så tager mere i. Måske gøre dem lidt til mindre stykker, så der også er ikke kun en, der har en masse chokoladestykker i. Ja, sådan der. Og så tager vi noget mere dej. Eller mel hedder det jo faktisk. Og hvis jeg er sådan en, der kan jeg bare køre rundt sådan en. Faktisk har vi sådan en, men den bruger jeg ikke. Det er kun min mor, der bruger det til boller. Så. Og det der chokolade, hvis jeg ikke sagde det, så kan I behøver I heller ikke at tage det i. Det er bare noget, jeg lige vil prøve at se, om det vil smage godt. Ja, det håber jeg så, det gør. Ellers kan man ikke tage så meget, behøver man ikke at tage så meget ligesom mig. Så er der snart lidt mere mel tilbage. Og
det gør ikke noget at blive lidt griset på bordet, fordi det gør det også for mig. Så. Og når du har puttet alt dejen i, og kun mangler en lille smule efter det dej, hvor du kun har sådan her tilbage, eller mindre. Jeg ved ikke om I kan se, fordi skålen også er hvid. Eller jeg mener mere, altså I må selv bestemme, hvornår I kommer det, men jeg tager det altid, når der er en lille smule dej tilbage. Så kan I komme æggene i, så gør den, at det ikke bliver så hårdt. Og komme det her i. Så det gør jeg. Og helst ikke nogen skaller. Så tager jeg lige æggemassen af mine fingre. Og så kører jeg så rundt igen. Så det bliver lidt nemmere med alt det her mel og sådan. Og æggeblommen, den skal også i, hvis du ikke vidste det. Og der sker ikke noget, hvis de kommer til at se sådan her og tror, det er fejl, fordi det gør mit så også. Så. Og husk at komme hele vejen rundt med dejen. Så æggen kan komme i. Sådan her. Lidt flydende og stadig lidt tilbage, men så har vi også lidt dej her tilbage. Putter i. Og så skulle den gerne til at komme sådan her ud. Og så er de færdige. Lækre. Og så er der også kommet flormelis på. I jo selv bestemmer, hvad vi vil have, men jeg synes, det giver det lige, altså dejlig lækker smag. Men husk, tommel op, tommel op, abonner og kommenter. Hej!